Hej alle sammen og velkommen til første afsnit af Jørgen Spiller GTA 5. Det er ved at have nogle år på bagen det her spil, men det er mega mega fedt. Og jeg har gennemført det en gang til PC, men nu tænker jeg vil gennemføre det igen til PlayStation 4 den her gang. Og jeg håber selvfølgelig I vil se med. I kan efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Og fordi det her er en ny serie, og jeg er vant til at lave Pokémon og sådan noget, så tænker jeg, at der må være en eller anden leg, vi kan lave imens. Så i hvert afsnit, så tænker jeg, at jeg vil lege, hvad vil du helst? Og den første, hvad vil du helst, det er, vil du helst være Batman eller Spider-Man? Og I kan se mit svar, hvem jeg helst vil være, nede i kommentarfeltet. Og så vil jeg gerne se jeres svar. Men ja, vi skal til at komme i gang. Jeg håber, I kan lide introen, og jeg håber, jeg kan lave mange flere Let's Plays. Jeg vil også gerne spille igennem Horizon Zero Dawn, og måske Watch Dogs 2 og andre spil, der udkommer. Så jeg håber, I vil se med, og lad os bare komme i gang med spillet. Jeg skal lige starte spillet her forfra, så jeg håber, I er med på det. Og vi ses lige om lidt. Okay, Ludendorff, Northampton. 9 år siden. Okay, jeg håber, I er klar. Jeg er hyped. Ned med dig. Okay, det her det er et lidt anderledes spil end Pokémon, så I bliver nødt til selv lige at læse med. Det bliver for svært at oversætte her. Jeg håber, I er klar. Okay, vi spiller som Michael. Oh, okay, det er juleaften og sådan noget. Det her det er prologen til spillet, vi finder ud af, hvad der er sket for 9 år siden. For de her tre hovedfigurer, som vi kommer til at spille i løbet af spillet. Okay. Så jeg skal egentlig bare pege på dem her for at få dem til at gå ind, så der er ikke nogen der dør her i starten. Men det kommer til at gå galt det her. Det kommer til at gå meget meget galt. Jeg gætter på at der er mange derude der allerede har spillet det. Okay, hvordan når man bruger mobilen? Det gør man her. Ah, grineren. Åh ja, der er lyd inde i controlleren her. Det er ret grineren. Wow. Okay, de er i gang med et sygt heist. De er ved at tjene alle mulige. De er ved at stjæle alle mulige cash. Så show me the money. Griner. Jeg tror det er en filmreference. Show me the money. Jeg kan faktisk ikke engang huske hvor den er fra. Oh, vi skulle ind her. Okay, så har vi cash. Okay, vi har to dollars. Det er det en af de bedste sådan intro til et spil jeg har set i lang tid. Den der er total action og vi skal væk og alt går galt. I saw your face. I remember you. Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? Det er en fantastisk quote det der. Okay, nu skal jeg lige huske hvordan man gør det her. Sådan, man holder. Det var lige før jeg ramte ham i armen. Ja. Det er så stenet, man skal holde A nede. Eller ikke A, men X nede sådan helt vildt meget for at løbe hurtigt her. Get to cover. Okay, nu fik jeg fundet den rigtige knap. Jeg kunne ikke lige huske, hvor man trykkede. Det er simpelthen R1, man skal trykke. Mærkelig knap til det her. Okay, det eksploderer, vi er på vej ud herfra. Okay, der er sirener, der er politi på vej. Okay, jeg skal se, om vi kan få dem ud. Okay. Okay, jeg troede, han var død, ham der. Og jeg skal lige vende mig til at skyde på en controller igen. Jeg skyde med en controller igen. Okay, jeg skal virkelig vende mig til, at det her det er på en controller igen. Woo! Det er godt nok lang tid siden, jeg har spillet et skydespil på en controller. Jeg håber, at det er okay, I ser med her og bare tænker, ham der Jørgen, han kan bare ikke ramme noget som helst. Er han ikke død endnu? Åh, han ser rimelig død. Til gengæld så synes jeg, at jeg altid synes, det var nemmere at styre sådan biler med en controller. Jeg ved ikke, hvad I synes derude, det vil jeg gerne høre. Okay, dudes. Jeg skal ikke dø på nogen, det er simpelthen for tidligt. Okay, jeg kan også spille som Michael.
Det er lidt sjovt, han har ikke noget hår på billedet. We bring it to him. Can't be many more cops in this town. Bring him. Okay, jeg har den. Det er fedt, at man kan også se den first person her. Det kan være, det er nemmere. Jeg husker, det var en af de nye sådan, funktioner, da de skiftede til... Da PlayStation 4-versionerne kom, fordi det udkom jo til på Xbox 360 og PlayStation 3, og så udkom det igen til både PC og PlayStation 4 og sådan noget. Men det udkom først på PlayStation 4 og Xbox One, og der var den en af de nye features, det var, at man kunne se det i first person, hvilket er super fedt. Okay, jeg har dem her. Jeg skal lige vinde mig til det her. Også bare, at det der med at rulle rundt, det er en helt anden knap, end jeg lige husker. Der kommer to fra siden. Okay, jeg er ved at dø i det. Det havde jeg ikke set. Jeg skal lige have mine andre dudes til at hjælpe mig her. Ikke fordi jeg har meget HP. Ja, jeg tror lige nede. Ja, vi skal droppe det der first person. Ja, det tror jeg, vi gør. Afsted med os. Getaway car lige der. Put that bitch's face against the glass. Did you see that? Yeah, you're a real stout guy. Han er så syg, Rune. Okay, vi bliver stadig jagtet af politiet, kan jeg se. Det kunne være så fedt at prøve at spille en figur i GTA. Bare sådan... Bare en eller anden sidefigur, der bare dør eller sådan noget. Det kunne være fint nok. Yogo? Hedder han Yogo? Forfærdelig navn. Wow, snap. Okay, afsted med os. Vi skal se at komme væk herfra. Vi skal finde, er det en helikopter, eller? Ja, en helikopter. Let's get to the chopper. Det er altså stadig et flot spil, det her. Wow. Jeg troede lige, vi skulle stoppe der for at lade toget komme forbi. Det var et wrong call. Totally wrong call. Okay, lad os komme til højre her. Stille og roligt. Whoa, dudes. Stop following us. Okay, der kommer toget igen. Åh, det var det her, jeg huskede. Jeg huskede det forkert. Jeg troede, vi skulle nå over, før det der kom. Men det var en del af historien, at det der sker. Fair nok. Fuck. Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Okay, lad os komme væk herfra. Where the fuck's the chopper? Fuck. Oh. Jeg kan ikke engang huske, om han overlever. Det tror jeg, kan gøre. Hey, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. I'm hit. Oh, Jesus. Key, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. Go. God, I'm not gonna be... Det er faktisk ret vigtigt for historien, der sker her. Kill me, you pricks! Okay, jeg får alligevel slået ret mange politibetjente ihjel her. Det vil jeg anbefale folk ikke gøre i virkeligheden. Det er et lidt mere voldeligt spil, end hvad jeg er vant til at spille på kanalen. Det er også okay. Jeg har gennemført det før, og jeg tror jeg har spillet alle GTA-spil. Lige siden de originale 1'eren og 2'eren, og også, London-spil? Ej, et spil, der foregår i Storbritannien. Godt nok old. Det burde de egentlig næsten gå tilbage til at spille GTA i nogle europæiske byer, i stedet for at det hele tiden var i USA. Det kunne egentlig være ret sjovt. 3D-spil i London eller sådan noget. Kunne være badass. Eller Italien. Med den rigtige mafia. Nok lidt for svært, og så skal de alle sammen spille sådan, snakke sådan noget gebrokken italiensk. Italiensk! Italiensk. Det er det der trykfordelingen. Okay, så det er prologen, det er hvad der skete for så lang tid siden. Okay, for 9 år siden, ikke? Og Michael, han når væk. Og man finder ud af, at grunden til, at han overlevede, det er fordi han lavede en eller anden deal med FBI, eller deres version af FBI. Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord,
was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. Rockstar præsenterer. Se, Michael er død. Mener jeg nok. Får et nyt navn i hvert fald. For der står Michael lige der. We do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend. GTA 5 Grand Theft Auto. Oh yeah. Jeg håber I er hyped. Jeg er mega hyped. Jeg glæder mig sygt meget til at spille det her spil mere. Og jeg håber I vil se med, selvom det er et gammelt spil. Der er sikkert mange af jer der har gennemført det. Men det her, det er ligesom, det er det første store spil som jeg sådan rigtig skal spille, som som har en masse historie. Så der er ret meget hvor I skal læse med selv. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day. Camborger, han er til terapi, Michael. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. Han er rimelig træt af sin søn, som bare spiller computerspil hele dagen lang. Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Okay, oh. Dude. Well, I think that's all we have time for. Same time next week. Tror jeg måske I kan fornemme at Michael har lidt problemer, selvom han lever et overklasseliv i det her spil. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Whatever you say, Doc. Der er nice musik i det her spil, men desværre så bliver vi nødt til at skrue ned for nogle af radiostationerne, fordi at, de spiller musik, som simpelthen har copyright. Så det er ret skidt. Det er ret skidt for YouTube at lave sådan en serie med et spil for copyright. Så der er ret mange, jeg kommer til at spille ret mange radiostationer, med, hvor de taler. Sådan nogle talkshow radiostationer, for der er ikke copyright på, så vidt jeg ved. Jeg håber det er okay med jer, men det går ikke, at de spiller gode 80'er sange, og så bliver alle de her videoer blokeret eller lignende. Og vi er i Los Santos, er vi ikke det? Jo, er det ikke det, fordi det er meningen, det skal være Los Angeles. Det her, det er en wannabe version af Los Angeles, en rigtig amerikansk by, og det her, det er, hvad hedder det, Venice Beach, tror jeg. Jeg har aldrig været der, men det mener det er. Shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Nu møder vi en af de andre hovedpersoner i spillet. Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Det er Franklin, ham til venstre. Helt til venstre her. Ham, der ligner KSI en lille bitte smule. Men kun en lille smule. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Okay. Men for en lidt et indtryk af, måske Franklin ikke er sådan en bad homie, som han burde være, men at han bliver hævet ned i noget skidt af hans venner, eller hvad? Det er jeg ikke sikker på. Men det fede er, at nu vi stjæler for Michael, så vi allerede fået introduceret den næste person i spillet. Okay, hvad for en skal vi have? Den røde eller den hvide? Oh, daddy.
Jeg kan altså godt lide rød. Jeg plejer altid at tage den hvide, fordi den ser hurtigt. Nej, okay, han tager bare den røde. Fedt, okay, men så tager vi sgu den hvide. Nå, jeg vil ellers lige haft den røde der. I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga. Okay, så vi skal køre efter ham. Faktisk har vi en boost ting. Han har en skill ham her, som er lidt hurtigere. Okay, det kom ud af hvad hedder det, min controller, hvad han siger. Det tror jeg måske er lidt problematisk. Okay, jeg tror, jeg skal slå det fra. Det er for mærkeligt. Så kan I ikke høre det jo. Så vi kører lige igennem alt det her. Og vi skal lige introducere os her ordentligt for Franklin. Der går noget tid i hovedhistorien, før vi møder den sidste hovedperson. Ej, det er væsentligt nemmere at køre bil, synes jeg, med en controller i forhold til en mus og keyboard. I'm schooling your ass. Okay, vi skal køre igennem et filmstudie lige nu. Ja, det her, det er så meget Los Angeles. Wow, der er rumvæsen over det hele. Ups, okay, slap af, mester. Okay, nu kørte han ned til venstre i stedet for. Vi kører efter ham. Tager bare lige en omvej. Ingen problemer overhovedet, dude. Det er noget pjat med mig. Okay, han kommer ned der. Ej, stop, Bjørn. Jeg skal også lige finde ud af, hvad for en knap... Okay, jeg skulle lige finde ud af, hvad for en knap, der gør, at vi har slow motion. Og jeg failer fuldstændig på første forsøg. Okay, vi er lige efter ham. Nej, lad være med det. Okay, vi er lige efter ham. Kom så. Okay, lad mig... Jeg kan huske der. Vi er inde i et... parkeringsanlæg. Og så tror jeg, jeg kan ikke huske, om politiet er efter os. Eller også er det bare, når jeg har spillet det alene nogle gange, så får man politiet efter sig. Så skal vi lige smidt dem af, før man kan aflevere den her bil til Simeon, som er ham, de arbejder for lige nu. I'm gonna make a withdrawal, homie. You dumb motherfucker, that's the Union Depository. Wow. Okay, dude. Okay, lad os få afleveret den her bil snart. What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Kan politiet se, det er politiet, de er efter os. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. Okay, han tør slet ikke. Ja, vi skal komme af med politiet her. Vi kører lige rundt her i cirkel. Bare fordi vi kan, ikke? Stille og roligt. Åh, vi skal ud her. Vi skal mega meget ud her. Dude, seriously. Nej, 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 nej. Nej, nej, lad være med det. Lad være med det. Nej. Der er politi. Der er politi over det hele. Det kan vi ikke have. Okay, så vi skal finde et eller andet sted måske at parkere. Det er sådan lidt spøjt at komme væk fra politiet i det her spil. Man kan gøre alt muligt snas for at komme væk fra dem. Men nu har jeg en controller i hånden. Og det er ikke super smart i forhold til, at jeg ikke kan se mig selv her. Nu flytter jeg via altså lige der. Sådan, nu kan jeg se spillets hints. Så kan jeg se, hvordan man gemmer sig i bilen. Det kan jeg så stadigvæk ikke. Så, nu burde jeg kunne se hints. Vildt nok. Jeg skulle lave lidt om på det her, at spillet var lige sat op lidt anderledes, end jeg havde regnet med. Okay, politi! Stille og roligt. Så lad os lige prøve. Lad os ikke køre ind i ting. Stop med at køre ind i ting. Skal lose my wanted level. Nu kører vi på sporet. Det er potentielt en rigtig, rigtig dårlig idé. Dårlig idé. Ikke dårlig idé. Sådan. Vi gemmer os lige her. Okay. Jeg gemmer mig lige i bilen. Det kunne jo være, at de ikke kunne finde herind. Kom så. Det kunne være sindssygt, hvis det her virkede. Hvis vi bare kan gemme os her. Der er dog en politibil der, der er rimelig tæt på. I kan se ned i et kortet, hvis I følger med. Okay, dude. Kom så væk. Kom væk. Nej, nu fandt de mig, eller hvad? What?
Okay, der er en dude, der tror jeg ind. Ej, hvor er det steneren? Det var sikkert seriøst sygt tæt på, tror jeg, det der. Okay, der kan vi så ikke køre igennem. Ej, hvor nederen. Jeg tror helt seriøst, det der, det var tæt på. Der bor hjemløse der. Grineren. Eller ikke så grineren for dem, men de er der. Godt lavet. Bor i små telte. Jeg tænker, vi kan køre ind i det her parkeringsanlæg. Det kunne vi så ikke. Det er faktisk det er sjovt, fordi GTA ikke også. Det her med at gemme sig for politiet, det er nok det, jeg hader allermest i de her spil. Jeg hader det også i Watch Dogs. Jeg hader det i alle sådan nogle spil. Det er som om, at det tager for lang tid nogle gange. Det er også lidt svært at finde ud af, hvad man kan køre igennem og ikke køre igennem her. Okay, kan vi... Nej, det er slet ikke sådan et område, hvor man kan gemme sig. Okay, der er en politibil der efter os. Der, hvis vi nu kører ind igennem her. Det kan vi heller ikke. Kan vi heller ikke her. I would very much like to hide. Would you let me hide here? Ej, okay, Jørgen. Det kunne jo være, at jeg skulle også finde et sted, hvor jeg kunne komme op igen. Stille og roligt, Jørgen. Stille og roligt. Okay, nu skal jeg tilbage til dealership. Jeg kom væk fra dem. Okay, stille og roligt. Wow, Jørgen. Okay, det var lidt en rib, Jørgen, det der. Det må I gerne skrive, hvis jeg... Altså, det er ikke lige fra den bedste præstation, sådan rent kørbilmæssigt, jeg har vist i det her afsnit. Det håber jeg lige, vi kan arbejde lidt på til næste afsnit. Jeg håber, I er med mig på den. Det kan også være, at I kører dårligere bil i det her spil, end jeg gør. Ved jeg ikke. Jeg synes, det gik lidt dårligt i hvert fald. Okay, tilbage med os. Vi skal ned til Simeon. Vi skal aflevere den her dumme bil, som jeg nu har fuldstændig næsten totalt smadret. Vi kører lige over for grønt. Jeg er jo lovlydig borger i den her verden, ikke? Ingen problem. Vi kører bare over for grønt her. Ikke noget der. Vi er der næsten. No. Vi skal ikke have mere politi efter. Så, okay. Dude, get away. Servicing. Okay, jeg tror, jeg skal have slået de her radiokanaler fuldstændig af. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my... Okay, det er Simeon, der snakker herinde. You are all the same. This racist insulted me. Hey, what's up, bro? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. Wait, what the fuck? Det der, det er Michaels søn, faktisk. N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him? Get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Okay. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Samuel. I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, okay, so it's too bad. Are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Okay, så det var det var en af vores hovedpersoner, så Lamar og Franklin. Vi skal lige hjem til Franklins hus. Seriøst, jeg skal have fikset det her med de der radiostationer. Det går simpelthen slet ikke. Talk radio, det lyder rigtigt. Det kører vi til. Okay, vi tager til Franklins hus her. Jump change. Whoa! I'm gonna knock a bad, grown, and sexy bitch. Fine, got a fat peas eye. Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed. Right? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Okay, vi skal ind her til familien. Det her, nej, det er den ved siden af, tror jeg. Her der bor der bare en eller anden random dude. Det er den ved siden af. Ja, det her, det ser rigtigt ud. Lad os parkere bilen her. Og her, der kan vi gemme vores biler. Lækkert.
What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got. Du må ikke have mig, fordi jeg smuk, Sam. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Kan vi simpelthen få en new haircut eller andet sted? Det kan være, vi skal have det kæmpe afrohår. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear? Det lyder ikke, som om hun er sådan super glad for, at hun bor sammen med hendes søn, må det være. Freeloader. Det er vores værelse. Her kan vi simpelthen gemme spillet. Lækkert nok. Jeg tror, vi skal til at have gjort. Og vi kan også skifte tøj. Det gør jeg, vi skal gå ned og sidde og tøj på. Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi har så meget tøj nu faktisk, som vi kan customisere og lave om på ting og sager. Matt. Martin Luther King. Yes. Jeg synes, jeg har gennemført 3% åbenbart på den her profil før. Så vi kan simpelthen gemme her, hvis vi ved det, og vi har autosavet. Og så skal vi ud og have klaret flere missioner. Jeg håber, I vil være med på resten af den her tur. Det er... I kan stå mine vilde driving skills. Skriv lige ned i kommentarfeltet, om I helst vil være Batman eller Spider-Man. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.